Velkommen til Forsvarshistorien, programmet, hvor vi møder kvinder og mænd, der har udført tjeneste for Danmark i ind- og udland. I dette særlige sommerprogram skal vi tilbage i tiden, nærmere bestemt til juni måned 1990, hvor jeg selv og fotograf Birger Kirkegaard og lydmand Henning Schultz var på Grønland, nærmere bestemt på den daværende flådestation Grønnedal. Velkommen til Grønlands Kommando. En meget lille kommando, med formodentlig verdens største område at passe på. Vi har et normalt morgenceremoniel, når det er, at vi har nye værnepligtige, hvor vi igennem et langt og række af briefinger og orienteringer fortæller jer lidt om forholdene i Grønland. Vi er nu på verdens største ø. Og hvis I ser i relation til de forhold, man har nede i lille Danmark, så er det den største del af Danmark. Det er nemlig en del af rigsfællesskabet. Grønland er en ø, der er 2.600 km lang. Klimaet er meget anderledes. Temperaturer er meget mere stringente. De varierer meget mere. Vindstyrkerne er meget kraftige. Og de operative forhold, vi bygger sig op, er helt forskellige fra det, vi er vant til i Danmark. Det er altså et barsk område. Hvor det normale ceremoniel er, at jeg får en lille smule at vide om hver mand. For først er hans navn. Derefter, hvilken baggrund han har, hvor han kommer fra i Danmark. Og dels også, hvad han skal udføre af arbejde heroppe. Det var kontraadmiral Wilhelm Grænsmand, den daværende chef for flådestationen Grønnedal. Han var en meget karismatisk chef, som langt de fleste, der havde ham dengang, husker den dag i dag. Men lad os nu se, hvad det var, han var chef for der tilbage i 1990. I et af de smukkeste områder af Sydvestgrønland, nærmere bestemt i bunden af Arsukfjorden, ligger Grønnedal. Ved indgangen til dalen ligger Grønlands Kommando og Ivitut Kommune. Tidligere var Ivitut kryolitbrud nærmeste nabo. Men i december 1987 var brudet tømt. Byen er nu lukket og forladt, og minebrudet fyldt med vand. Den nærmeste nabo er nu fiskerbygden Arsuk. Halvanden times sejlads fra Grønnedal. Grønlands størrelse med en kyststrækning på mere end 9.000 sømil, eller godt 16.600 km, og med en lille og meget spredt befolkning, medfører, at forsvaret, primært søværnet og flyvevåbnet, stilles over for vanskelige og ofte barske arbejdsvilkår. De opgaver, Grønlands Kommando tager sig af, spænder fra søopmåling og forsyningstjeneste til overvågning og redningstjeneste og ikke mindst fiskeriinspektion. Vi har i øjeblikket et inspektionsskib, som er beskytteren. Og beskytteren er i øjeblikket på vej her til Grønnedal. Flådestation Grønnedal er oprindeligt anlagt af den amerikanske flåde. Under den anden verdenskrig var Danmark på grund af den tyske besættelse afskåret fra operationer på Grønland. Så forsvaret af øen blev efter aftale overgivet til USA.
Den 1. april 1943 hejste US Navy kommando over stedet. Efter den 2. verdenskrig og Danmarks indtræden i NATO, blev det bestemt, at den danske flåde skulle overtage de amerikanske installationer i Grønnedal. Og i 1951 blev Dannebrog hejst over flådestationen. Et kæmpe arbejde forestod, da amerikanerne havde bygget stationen med et begrænset overmål for øje. Nybyggeri blev iværksat, og som en personalefornuftig politik gik søværnet ind for, at en række befalingsmænd skulle have mulighed for at medtage familie, mod til gengæld at være indstillet på mindst 2 års tjenestetid. Det gav kontinuitet i arbejdet. Som årene gik, blev der opført familieboliger, mandskabsbeboelse, værksteder og velfærdsbygninger, og nye ansigter ankom til stationen. Transporten til Grønnedal blev foretaget med skib eller med fly, i det flyvevåbnet var i besiddelse af Catalina-maskiner, der let og elegant landede på Arsukfjorden, sejlede ind til en rampe og sørgede på den måde for en maritim ankomst til flådestationen. Da Catalina-maskinerne blev udfaset, måtte indflyvningen til Grønnedal foretages med helikopter. Udbygningen fortsatte, og i dag fremstår Grønnedal som en moderne og velfungerende base for forsvarets operationer på Grønland. Godmorgen. Godmorgen. Velkommen til Grønlands Kommando. Tak. En meget lille kommando, med formodentlig verdens største område at passe på. Det værnepligtige personel gør tjeneste ved Grønlands Kommando i 6 måneder. Så vidt det er muligt, udnyttes de uddannelser, personellet har fra det civile liv. Og kombineret med rekruttidens grund- og specialuddannelse, suppleres det daglige arbejde med vagt- og brandtjenester. Hej, Trikke. Hej. Ellers så sker jeg i mit gamle firma, det er over herude her. Sådan der. Der er blingetræk. Du skal nok tage sådan en selvlysning. Det er noget af det bedste af os. Alle er det bedste, de bider på det. Okay, ja. Så lad den her. De værnepligtige gaster bor på såkaldte banjer. Alle placeret med udsigt over Arsukfjorden. Forholdene har ændret sig meget siden sejlskibene og hængekøjernes tid, så i dag har gasterne enkeltværelser med eget bad og toilet og fælles opholdsrum med radio, tv og video. Endvidere er der vaskerum med vaskemaskiner og tørretumbler og sågar et lille tekøkken. Hej Thomas. Hallo. Hvad så? Du er godt. Uden mærke. Har du god magt? Ja, det er ikke snak. Der sker ikke rigtig noget. Hvad så, skulle vi finde ud af noget med den der telttur her i weekenden? Ja, det synes jeg da, at vi skulle. Fordi vi regner med, at vi bliver derovre til lørdag. Ja. Så skal vi have nogle ting med. Ja, jeg regner med. Ja, gasblus og så telt. Ja. Fiskestænger. Og så, hvis vi kunne låne rifle op på velfærd. Det tror jeg godt. Så skal vi også jakkevær med. Det er altså noget sjovt, skal vi jakkevær. Ja, det er rimelig sjovt. Ja, det kan vi gøre. Det skal vi lige arrangere så. Allerede fra kommandohejsningen i 1951 var man klar over, at de store muligheder for personellets fritidsbeskæftigelse skulle findes i den fantastiske grønlandske natur. Arsukfjorden byder på rige muligheder for de mennesker, der holder af naturen, for lystfiskere og jægere, eller for vandringsmænd på opdagelse i fjellene. Velfærdstjenesten med Grønlands Kommando yder støtte i form af udlån af både fiskegrej, jagtvåben og fjeludstyr. Men den store forskel på Grønnedal og Danmark langt mod syd er naturen. Smuk, barsk og imponerende ren. Thank you.
På stationen er der mulighed for at dyrke forskellige idrætsgrene, og via et samarbejde med Evigtud Kommune kan også de lange vinteraftener udnyttes med forskellige former for fritidsundervisning. Og du lytter til Radio Grønnedal på 91,5 MHz. Vi bliver lidt danske, men går over i lidt mere rock. Gasoline og refrænet er frit. Arsuk er den nærmeste nabo. Byen har ca. 400 indbyggere, der hovedsageligt beskæftiger sig med fiskeri og lidt fåreavl. Beliggenheden ud for de rige grønlandske fiskerbanker har gjort Arsuk til en af verdens rigeste byer i forhold til indbyggerantallet. Overlægen ved Grønlands Kommando sejler hver onsdag til Arsuk for konsultation. Og ved denne lejlighed er der mulighed for at besøge et grønlandsk lokalsamfund. Der er stadig ældre grønlændere, der behersker kunsten at fremstille fangstredskaber efter gammel tradition. Julius er et godt eksempel på en grønlænder, der har levet hele sit liv i Arsuk. Fra en tid som fanger i kajak, over mange års fiskeri med stadig mere moderne fartøjer, og frem til en pensionisttilværelse som ben- og smykkekunstner med tv og stereoradio i stuen. Tandklinikken Grønnedal. Ja, lige et øjeblik, så får tandlægen selv. Morten? Ja? Det er lægen over fra Arsuk. Han har et spørgsmål angående en patient. Ja, ja. Jeg kommer lige ind. Ja, men. Ja, det er Morten. Og vi var faktisk færdige. Vi finder ud af en tid næste uge til at flade den fylde mere. Okay. Så skal du bare være hyggelig med at få børstet tænderne dernede. Når du går den? Ja, jeg skal gøre det bedste. Ja, det er godt nok. Vi er nu på vej ned mod Evigtud Kommunes bygningskompleks. Og de første bygninger de er bygget i 1982. Og det er den store røde del. Rundt om denne her bygning, der ligger der så mindre bygninger, som rummer lejligheder. Evigtud Kommune, man kan undre sig over, at der overhovedet findes en kommune her på stedet, fordi det er Grønlands mindste kommune, og området er ikke stort. Set i relation til Danmark er området cirka på størrelse med Fyn. Men vi er jo ikke ret mange mennesker, og grunden til, at der overhovedet er en kommune her, det er, at dengang Danmark overtog den amerikanske base i Grønnedal i 1951, der var forholdene sådan, at i Evigtud var der virkelig mange mennesker, der arbejdede. Og man fandt ud af, at det her det er altså så specielt i forhold til resten af Grønland, så vi er nødt til at lave en eller anden speciel status for stedet. Og man kan i virkeligheden sige, at i dag adskiller Evigtud Kommune sig stadigvæk meget fra det almindelige grønlandske samfund, fordi vi kun rummer danskere, som er her i en kortere periode, og som forlanger et serviceniveau, som minder fuldstændig om det, de får lov derhjemme. I øjeblikket betaler vi en bruttoskat på 33% per person, og der kan jeg sige, at det gælder alle folk, som er her i 6 måneder. Det vil sige, at de kommer på Grønlands skat. Vi bruger så pengene til at gøre det nemmere at være borger her, uanset om man er i uniform eller man ikke er i uniform. Det første, vi i sin tid indkøbte, det var en skilift, som bliver brugt flittigt. Og til den har vi så købt en snowcat, sådan et specielt køretøj, som kan skære løjper til dem, der gerne vil løbe en lang vej. Vi har så sidste år, det har været i 89, der byggede vi en bådhal,
til alle privatbåde, så de kan stå inde om vinteren i opvarmet hal, så man kan gå og arbejde med dem. Derudover har vi lavet en bowlingbane, som befinder sig herude i kommunekomplekset. Og den bliver brugt utrolig meget om vinteren. Jeg kan sige, at udover hvad jeg har nævnt her, så har vi jo en skole her på stedet, som... Altså, udover at den bliver brugt som skole, så bliver den altså brugt som aftenskole også, og i fritidsundervisning. Og i den forbindelse, der kan jeg sige, at der er adskillige heroppe, der har valgt at tage en 10. klasses prøve, som de af en eller anden årsag ikke har fået taget derhjemme. Henrik Skolemose, som vi så her sidst i indslaget, var et velkendt ansigt i Grønnedal. I mere end 30 år boede han i dalen og arbejdede som lærer, og derudover var han i 18 år borgmester i Ivitut. Alle, der har arbejdet i forsvaret, eller i beredskabet, eller i politiet, ved, at sikkerhed er en yderste prioritet. Der bruges rigtig meget tid på uddannelse og på at forberede sig, hvis noget går galt. Det havde man også tilbage på flådestationen Grønnedal. Man havde ud over læge og brandvæsen også sin egen redningspatrulje. Vejrforholdene kan være overordentlig barske på Grønland. Vejret skifter hurtigt, og der kan opstå situationer i fjellene eller på fjorden, hvor der er behov for assistance til nødstedet. I sådanne tilfælde sættes redningspatruljen i aktion. Redningspatruljen består af unge, veltrænede mænd, der frivilligt og uden vederlag deltager i den krævende patruljetjeneste. Mandskabet ved Grønlands Kommando ved, at hård fysisk træning kombineret med erfaring og respekt for naturens luner er en absolut betingelse for at opnå medlemskab af redningspatruljen. Der var noget mange ting for tidlig fri der. Ja, det var helt fedt. Sagde han ikke noget til det tomme? Nej, det er jo kun næsten ødelagt til os. Hvad fanden er det for en vejr, det her, mand? Det er da utroligt. Ham VO, han sagde, det blev godt. Og så ja, pisse regnede det. Det var temmelig trist vejr. Det var tur i. På den gang. Rigtig grine. Ej, det er lettere herovre. Jeg tager lige firma her. Lige ved. Fanden, man passer på her. Thomas, hvad er der sket? Jeg ved ikke. Jeg tror, jeg er glad. Og slå hovedet? Ja. Åh, vi er fandme så langt hjemmefra, men hvad fanden skal vi gøre? Hej, Stig. Kan jeg låne en bil med? Ja, værsgo. Og det er klokken 4, Bo og Thomas skulle komme tilbage? Jo, de skulle så. Okay, det er godt.
Hej. Ja, det er værktøjs. Den hørte jeg ikke. Var det ikke klokken 4, hvor Thomas skulle være hjemme? Er klokken 4:30? Har du set dem? Okay, det er godt, tak. Ja, jeg kan forstå, at de har været ude i en time nu. Og de er ikke kommet tilbage. Nå, så synes jeg, du skulle sende redningspatruljen ud. Hej så. Nu er vi jo herinde. Okay, Svend, jeg er lige gået over ved VO og fået at vide, at det er Bo og Thomas, der er udeblevet. De skulle være kommet hjem på det tidspunkt, eller for en time siden. Og VO har besluttet, at redningspatruljen skal sendes ud for eftersøgning. Du var sgu en fjoller, Mikkel. Skvært rundt. Det var det, jeg sagde, men du er et klods. Det kan ske. Hvis nu jeg var så tynd arm, kunne du have brugt mig hjem. På det næste område, som vi vil afsøge, der tager I den venstre side af området. I tager to, tager den højre side, og vi tager midtersiden igen. Ja. Nu. I er på vej. Det er udmærket, det her. Det er fandme længe om det her. Hvad? Hvad er der sket med jer? Det er fjolset, der er skudt ned deroppe fra. Okay, har han brækket noget der? Ja, han kan ikke bevæge det. Okay, du. Tag borgen ud og find lægetasken frem. Og Per og Mule, de prøver at finde ud af, hvad der er galt med benet. Ja, og her er jeres radiogast med en rigtig god nyhed. Som alle ved, var redningspatruljen jo ude på eftersøgning af de to forsvundne Thomas og Bo i går, og de kom tilbage her til formiddag i god behold. Dog er det jo heldigvis sket, at Thomas han er brækket sit ene ben, og han ligger nu over på infirmeriet og er klar til at modtage besøg, hvis folk har chokolade med. Det næste nummer oven på denne gode nyhed må absolut blive Grøndals nationalsang, Fat Stormen over Blueberry Hill. Værnepligten ved Grønlands Kommando aftjenes på 6 måneder. Et halvt år er et livsforløb, der med garanti bliver husket. De oplevelser, naturen byder, den specielle tjeneste langt fra Danmark og det kammeratskab, der opbygges, er noget, der aldrig glemmes. Hallo! Oplevelser, der aldrig glemmes, bliver der sagt her sidst i indslaget, og det er der nok noget om. På Facebook kan man finde adskillige grupper med alt fra gensynsrejser til Grønnedal til årlige Grønnedalsfester, hvor folk mindes den tid, de havde på Grønnedal. I dag er forsvaret stadigvæk til stede med en mindre enhed, lige så vel som at søværende skibe stadigvæk anløber havnen. Det er ved at være slut med den her særlige udgave af Forsvarshistorien. Vi er tilbage i august med nye historier, og her på redaktionen er vi af den opfattelse, at historien formes fremtiden. God sommer